Ja da, så er det blevet videotid igen. I dag skal vi snakke om figur 1 fra Bundsgaard 2010. Ifølge Bundsgaard viser denne figur, og jeg citerer her, at der er meget at holde styr på, og meget der kan ændres på, hvis man vil skabe en bedre eller anderledes undervisning. Med andre ord, så er figuren en oversigt over de elementer, der indgår i en undervisningssituation. Figuren viser, hvordan en underviser bringer formål, mål og indhold ind i undervisningen gennem sin planlægning. Hvordan undervisningen rammesættes af omgivelserne i form af institution og undervisningsrum, og ikke mindst hvordan undervisningssituationen er sammensat af interaktioner mellem elever og undervisere, der til sidst munder ud i et resultat. Måden hvorpå at læremidler kan differentieres er ved at stoffets sværhedsgrad differentieres. Opgavetyperne kan også differentieres. Herudover kan mængden også variere fra elev til elev. Desuden så kan man bruge kompensatoriske læremidler, og man kan også differentiere i forhold til de redskaber, man udleverer til sine elever. Hvis vi herved går videre til elevernes relationer til andre elever, jamen her kan man gå ind og differentiere i forhold til samarbejdsformerne. Og så er det også vigtigt, at organiseringen af og deltagelse i grupperne også bliver differentieret. Et vigtigt element i undervisningsdifferentiering er også, hvilke metoder du benytter dig af. Og endvidere, hvordan du organiserer disse metoder og disse aktiviteter. Derudover er støtte i processen også vigtigt. Elever er forskellige, og stiliseringen er forskellig, alt efter elevens forudsætninger for at lære. Så for at eleven skal lære bedst muligt, er støtte i processen også vigtigt. Når man vurderer resultatet, er det vigtigt at medtænke, hvordan man vil evaluere det. Er det produktet, der er vigtigt, eller er det, hvordan evaluerer man udbyttet bedst muligt? Er det elevens mentale processer, der er vigtige, eller er det produktet, eleven har fået ud af det? Rum. Fysiske forudsætninger er også meget vigtigt i forhold til, hvordan undervisningsdifferentieringen skal gøre sig gældende. Det kan være, at strukturerne i rummet kan være vigtige, såsom bordopstilling osv. Det kan også være akustikken. Det kan også være belysningen. Det kan være antallet af personer, der sidder ved hvert bord. Det kan også være antallet af personer i klassen. Det kan være rum uden for skolen. Herefter kommer vi til nogle refleksionsspørgsmål. Jeg vil gøre opmærksom på, at det er helt okay at stoppe screencastet, pause det og spole tilbage, hvis man har behov for det. Spørgsmål 1. Hvordan kan samspillet mellem elev, lærer og læremiddel påvirkes af samspillet mellem lærersituation, institution og omkringliggende faktorer, såsom indhold, mål, planlægning osv.? Hvordan kan man differentiere et læremiddel, hvor læremidlet ikke på forhånd synliggør mulighederne for optimal differentiering? Hvilke elementer kunne eventuelt tilføjes til modellen for at optimere differentiering? Hvad er forudsætningerne for, at man kan opnå et godt resultat ud fra denne model? Sidste spørgsmål. Hvor lægges der mest vægt på elevens udbytte af undervisningssituationen? Er det fokus på resultatet eller fokus på processen i eleven? I dag har vi snakket om Bundsgaards model for undervisningssituationer og forskellige fokuspunkter til differentiering. Følg med i næste uge, hvor vi svarer på spørgsmål fra vores seere.